Så har Thomas fået at bide på igen, det er anden gang. Han kæmper nu. Ja, så det er super. Vi er ude for Skovsode nu. Så herude. Lad os se, hvad der kommer op for dybet. Vi er cirka en 700-800 meter ude. Hvad så siger du? Sig noget, Thomas. Er der fejl i den? Han kæmper sgu nu. Den kæmper. Du kan have taget den i hanen. Ja, det. Må I se noget på radaren? Nå, ikke nu. Bare ikke for hårdt, Thomas. Bare giv den tid. Det er ikke oppe i vandet nu. Jamen, det er nok en havre. Vi ser ud til fjerne derovre, der har vi vejen. Hvor kommer den? Kommer den? Det er pænt, der er torsk, der Thomas. Og det var det. Nej, det er godt. Skal vi med fra? Den har ikke taget nogen. Ja, det var godt. Afmonteret og det hele. Kom, Thomas. Ja, flot, hva'? Ja, det er pænt torsk. Okay. Det er til pappeskud. Vi slukker herfra til næste fisk.